God dag og rigtig hjertelig velkommen til Casa Karma her. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fantastisk som I. Vi er tilbage igen i Spanien, vi er tilbage igen i Cantabrina Infinity. Vi er lige ude og køre en lille bit tur med Merlon her igen, fordi vi skal bruge Merlon til at hjælpe os en lille bitte smule. Jeg fandt ud af, at det var måske mest fornuftigt at hente den til den operation, vi lige skulle have. Sidste gang fik vi jo nemlig fyr op for det der rapsolieproduktionsting, som ligger lige her rundt om hjørnet. Upti. Lige herinde. Ips. Lige herinde. Jeg har godt nok kørt lastbilen herned, men i stedet for lige at bare sige haps med den, så tænkte jeg så over, at det er nok smartere, at vi lige kom med Merlon, fordi jeg har på fornemmelsen af, hvis at vi går, hvis vi bare hapser den med autoloader, ting med vores lastbil, tror jeg faktisk den holder op med at producere, så det er ikke så hensigtsmæssigt, så derfor så vil vi godt lige have lov til lige at gøre sådan her. Men den har altså allerede produceret, så der er produceret 9 paller. Jeg kan bare ikke rigtig lige helt få øje på de sidste 4, fordi der er en her og en her og en her og en her og en her, og det giver 5. Så hvor de sidste 4 de er henne, det ved jeg sus bang smæk. Jeg kan ikke lige helt gennemskue, hvor de er blevet placeret henne af. Og de er heller ikke rigtig herude eller sådan noget i den stil. Jeg tror ikke, der er nogen heromme på den her side her, fordi der er lukket land nede i den her ende her. Og der, så jeg ved ikke, jeg mangler 4 paller med olivenolie. Men nu har vi i hvert fald fået lavet de første. Nu er der i hvert fald 5, og der er stadigvæk både sunflower, og der er stadigvæk også en forholdsvis mængde af diesel tilbage igen. Så det er sådan set okay. Bare lige lidt højere op. Hvor meget er der så på sådan en palleting her? Der er 2.500 liter. Ja, sådan der. Nu burde den vist være der. Okay. Der er 2.500 liter på sådan en her, så det vil sige, det er jo sådan set rimelig okay. Og de koster, hvad koster de lige i øjeblikket, sådan en fætter? En palle med olivenolie kan vi i øjeblikket få, eller sælge til den der, vi kan sælge den til 2.031 penge. Så der for sådan en, der er lige for lidt over 4.000 i sådan en palle i den her. Der er næsten 5.000 i sådan en palle olivenolie her. Så jeg tror, at det her, det går hen og bliver en rigtig god forretning. Det satser jeg i hvert fald vældig meget på, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så begynder vi jo efterhånden også at begynde at snakke omkring, så får vi jo pludselig noget indtægt ind, som der giver noget, og vi rent faktisk får noget ud af det. Vi har ikke rigtig fået så meget ud af alle de der træting, vi har lavet, vores paller og vores blocks og sådan nogle ting. Altså, det har vi ikke fået så meget ud af. Okay, du er ikke rigtig med. Det var da bare super fedt. Ja. Lige sådan der, og så det er lidt snævert herinde, eller, og så er det bare mig, der har nogle voldsomt store bevægelser, det ved jeg ikke, det kan også godt være, det er bare mig, men vi er tilbage igen her i Spanien, og vi har stadigvæk en hel del ting, vi skal ligesom have fikset og have ordnet og gjort klar til, og sådan nogle ting, altså. Men vi er også sådan dernede i, hvor vi jo nærmest ikke rigtig har nogen penge tilbage. Vi har cirka 30.000 euro, så det er jo ikke, fordi vi sådan er vanvittigt rige. Vi bruger et del kontanter på at have vores maskine pakket til ligesom at være funktionsdygtig i forhold til det, som vi har nu her. Og de her olivenolie ting her, det er de første, vi sådan rigtig begynder at tjene penge på. Sådan der, det var meget bedre. Så når vi så er færdige her, så tænker jeg, så kører vi lige en tur, så ser vi lige, hvad får vi for sådan en 5 stykker her, altså det er alligevel en pæn chat, vi ligesom kan få ud af det, så det tænker jeg, så er der for 25.000 eller sådan noget i den stil, bare i olivenolie. Jeg vil lige finde ud af, hvor Lidl det ligger hen. Det var vist nok der, vi ligesom kunne køre hen og komme af med de her stumper her. Så den skal sådan set bare have lov til at blive ved med at stå og brumme der ud af. Bum. Så er vi, undskyld lastbil, det var ikke min mening at knalde ind i dig. Så hopper vi lige ud af. Så er der, den tæller åbenbart for 2.
Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor det er, det kommer han af. Og vi har heller ikke rigtig fået noget chaff ud af det. Jeg ved ikke, hvorfor det er, vi ikke får chaff. Men det kan godt være, det bare... Det kan være, at det er, fordi det skal være sunflower, for at vi får et chef. Jeg ved det ikke. Jeg kan simpelthen ikke gennemskue det. But anyways, vi kan godt slukke noget af det der lys. Der var fjerde øre, køretøjet rundt, mens det var bul og mørk. Vi laver ikke afsnit, eller jeg vil allerhelst gerne undgå at lave afsnit, mens det er mørk. Og hvad vi lige skulle huske på X, så vi ikke får alle de der andre paller med. Kan vi komme ud herindefra, uden at det går helt vildt galt? Ikke rigtigt. Og den der bum derude, den siger bare åbne og lukke, åbne og lukke. Ligesom bussen, der med hjulet, der drejer rundt. Nu håber jeg ikke, der kommer noget trafik, og sidespejl, det tog lidt dør, men det, sådan er det. Ja, her bakkes, pas du lige på. Sådan, så racer vi. Så skal vi lige finde ud af, hvor Lidl den ligger henad. Hvor er vi lige skal gå ind på kortet, og så trykker vi lige på supermarked Lidl. Jeg ved godt, prisen er på vej nedad, men det går nok. Der er vi vender den falske vej. Vi skal lige have vendt kalorier så. Upti. Knap så meget, knap så meget. But anyways. Hvis I rigtig godt kan lide det, I ser i dag, så kan I, hvis det er super blandt med at smide en video, der har et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi sidder og laver her på Kaskaba, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Det kunne være, at vi skulle lige have været lidt længere frem og så ind over parkeringspladsen herovre. Hvor der? Og I kan jo vise det super, ved bare at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer, så må I meget gerne skrive dem lige her nedenunder. Og hvis I er spændt nye til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det her afsnit der så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvor der står abonner på. Så har vi fået sagt de formelle ting, der lige skulle startes med at sige. Og så kan vi ellers bare gå i gang med at spille. Vi skal have, som sagt, vi skal aflevere de her... oliven, dem så her. Hvorfor er du så led ved at dreje? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det kan nok være bekendt. Så skal vi rundt om hjørnet her. Så må det være herom. Yes, der var vi har Batman logo lige her. Og her kan vi også komme af med vores æg. Jeg har 1 milliard million æg. Så vi ikke husker i min inventory. Og så trykker vi der, så trykker vi på Y. Og så går den ellers bare i gang. Så skulle vi gerne tjene, jeg ved ikke hvor mange penge. Mega mange penge. Så kan du lige holde dig, altså du behøver sikkert larme sig. Jeg ved hvorfor der er sat bomme op her, så vi ikke kan få lov. Det er måske fordi vi ikke, der kan komme flere ting til. Men de ser ud som om de forsvinder lige så stille og roligt her. Prøv at se, 34, hvad får vi for dem, hvad får vi for dem? Jeg sagde 25. Jeg ved ikke om det er, om det er overgørende. Og hvad det bliver lidt mindre, jeg kan se den falder lige så stille og roligt. Jeg ved ikke hver gang, at der falder en palle. Og der er 2.000, så det vil sige 4. Og så der burde være for 5 i hver, men jeg tror altså ikke, vi kryger det helt derop. Jeg synes ikke, at det... Come on. Kun 11.000. Jeg tror, der er noget galt et eller andet sted. Nå, men kan vi komme af med vores æg her? F1. Der står, at vi skal kunne sætte æg her. Og jeg har altså nogle æg i mit inventory, så vidt jeg husker. Vi har 15 æg i vores... i vores coop. Vi har ikke nogen æg i backpack. Så er det for 256 others. Super! Så kom vi af med lidt, det var ikke, jeg synes at de står til noget mere herinde. Der står der 2.000 der. Er der noget andet, noget der måske kunne være olivenolie i stedet for? Som jeg ikke helt har styr på. Det kan også være, det er den der er i stedet for. Ja, I don't know. Det kan også være, det er den der. Det ligner mere fødevarer. Det kan også være, det er den der. Og det der over, det er nok den der, så det er kun ord, så vi skulle have været hernede med det i stedet for. Ah, goddammit. Det der, det er nok raps-solsikkeolie, og så det der olivenolie. Og det vi har lavet, det er jo selvfølgelig det der, så vi får 885. Ja, vi skulle have været nede ved Lupa i stedet for ved Lidl. Dammit. Nå, så lærte vi det. Ej, sådan noget møg.
Godt. Jeg har kørt klasen herover, for jeg tænkte, at vi kunne lige så godt komme i gang. Vi skal have høstet den her omgang sojabeans, vi har til at stå her og blomstre. Så det kan vi lige så godt komme i gang med lige med det samme. Og jeg forestiller mig, at nogle af de her sojabeans her, dem sælger vi. Og nogle af dem, dem køber vi over og laver til benzin. Og så har vi ligesom lidt styr på det. Og så skal vi jo i teorien faktisk bare i gang med at have sået på alle vores marker en gang til. Og hele det område herover, det sår vi jo så selvfølgelig til i græs. Så må vi få fat på noget græsklipningsgrej, så vi kan komme i gang med det. Vi har også masser af strå, sådan så vi kan få lavet stråballer og alt muligt andet. Sådan så at vi har det til både at lave kompost, og vi har til, så vi kan få lavet mere, sådan så vi kan få lavet nogle flere lange planker, selvom at det ikke er ligesom, at der vi ligesom tjener vores mega mange penge, men vi bliver nødt til på et eller andet niveau at se ad, hvordan vi kan få op det her produktionsnåde her til nogle nye højder. Jeg tænker, at allerede det med oliefabrikken dernede, det tror jeg, det giver godt. Så skal man bare lige huske at køre det hen og sælge det der rigtige sted og have styr på, hvad det er for nogle stumper, man ligesom har gang i og sådan noget, sådan nogle ting og sager, så det arbejder vi på, det arbejder vi lige på. Og så skal vi have fundet ud af, hvad der giver mest mening, ligesom at så på vores marker fremadrettet. Og jeg forestiller mig, at vi kommer til at lave en del raps, så vi kan få lavet os en hel del mere olie her i forbindelse med den her markomgang her. Så det kan godt være, at vi rent faktisk bare kommer til at så kanola på stort set det hele. Eller at det måske godt har glidet en lille bit smule fesen, men vi bliver simpelthen nødt til at begynde at fortælle nogle knaster, så vi også kan få udvidet vores produktion. Og det er jo, jeg har stadigvæk sådan lidt ambi med hensyn til de der skov. Der kunne godt finde på at indføre en mod, hvor vi ligesom kunne udnytte det der skov, wood chips og sådan nogle ting, så er bare en lille bit smule bedre, fordi vi har teorien kun palleproduktionsstedet, hvor vi ligesom kan komme af med vores wood chips. Vi har ikke sådan, så vi kan droppe dem af til noget kompost eller sådan noget, fordi det skal højst nok være strå. Vi kan ikke få lov til at droppe andet materiale af. Jeg kan ikke rigtig droppe det af. Jeg har måske noget, som så vi kan. Jeg har måske noget andet, som vi kunne tage og prøve at kigge på. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg har den med herinde. Det finder vi lige ud af. Måske har vi noget andet, som vi kan udnytte det der wood der til noget. Til at tjene nogle penge, for at være helt ærlig. Og så kan man så sige, at vi kommer ikke til at arbejde ret meget med skov på det her område her, ikke? Altså hvis vi så endelig skulle lave noget mere med hensyn til woodtips, så må vi jo kigge på poplar i stedet for, eller poplar. Dem har vi jo stort set heller aldrig rigtig arbejdet med, ligesom at der er nogle andre afgrøder, vi selv aldrig rigtig helt har fået arbejdet med, sådan her i det lange løb, eller her på Kasim Karma. Bare for lige at få det testet ud. Og hvis I ikke har fået set det, så har jeg jo lavet en video med hensyn til, hvordan og hvorledes man anvender Weeders i forhold til Farming Simulator 2017, og hvordan vi leger med den i forhold til Farming Simulator 2019. Og jeg synes faktisk, jeg er lidt spændt på, om det er blevet godt, eller om det er blevet skidt, eller hvad I synes om det. Det har jeg sådan lidt svært ved at. Det har jeg ikke helt fået set endnu, fordi den her video er der genereret direkte efter. Og jeg tænker faktisk, at gøre lidt det samme i den her video her, hvor at nu høster vi sojabeans her. Og vi har chop straw på, så det gør noget andet. Chop straw er naturligvis ikke, så vidt jeg lige er orienteret, så tror jeg ikke helt, at det er en integreret del af Farming Simulator 19. Det kunne man jo håbe på, at det var, fordi det giver jo fint mening, at chop straw rent faktisk er en del af det. Hvis modet virker korrekt, og jeg ved ikke, om det virker helt korrekt på det her kort, fordi det er jeg faktisk en lille bit smule i tvivl om, eftersom at vi også har haft chop straw op på en af de andre marker, hvor det stadigvæk ligger og roder. Og jeg har nogle billeder, og dem tror jeg faktisk, at jeg vil proppe ind i den her forbindelse her. Hvor vi blandt andet kigger lige på den der vejtaske, der er med. Fordi det er noget af det, der er med i
hvad skal man sige, i startpakken, og den som de ligesom har promoveret sig lidt på, så der har vi vores, har vi vores felt. Jeg prøver at klippe den lidt ind her i videoen, så I kan få et lidt bedre kig på den. En af de ting, der er super fed, og det er mega svært at vise med hensyn til stillbilleder, men det er faktisk, når nu at man kommer kørende med sin MyTask, som vi gør her. Nu kører vi jo lige og klipper lidt i de her afgrøder her, men det er jo sådan, at i virkeligheden og i real life, så bor der jo dyr nede inde på sådan en mark her. Der er sikkert nogen, der er ved at vælge lidt et andre. Jeg tænker, hvis man har mus i sin mark, så er man pænt ked af det. Men der bor jo også fugle, som der har deres ræder og alt muligt andet. Og når man nu kommer kørende med sin MyTasker i Farming Simulator 19, så må man faktisk opleve, at der hen foran MyTaskeren vil være fugle, der flyver op, der kommer ned, op ned fra marken af. Det synes jeg, det er super, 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 super fedt. Det er sådan lidt sødt, også faktisk, eller så måske også lige lidt smule tragisk, fordi hvis der rent faktisk er det rede, og man så kommer kørende med sin MyTasker, så tror jeg ikke, der er ret meget rede tilbage. Efterfølgende, og hvis der er æg eller pip, hvis der er fugleunger i, så tror jeg heller ikke, der er ret meget mere fugleunge tilbage. Det er da så selvfølgelig enormt tragisk, men sådan er det jo desværre bare, og det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Og det er naturens gang, og det, vi kan ikke... Vi kan ikke sidde og græde snot over det i hvert fald. Det vil i hvert fald være forkert. Og jeg har ikke noget... det er ikke noget ondt i forhold til landmændene, fordi det kan de ikke... Altså, så skulle de jo gå med nogle klaptræer og gå og samle fugleæg op, og hvis de har en x antal hektar stor mark, så tænker jeg måske også, det er sådan en rimelig nederen opgave at skulle gå og gøre i det lange løb. Og det er en af de ting, der er. Der vil være fugle at flyve op, men ellers så ser det jo sådan set lige så meget ud som altid, når man kører og høster. Der er, jeg kan se, det billede, jeg har her, der kører de og høster noget... korn af en eller anden art. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for en, der er på det billede her, mens jeg sidder og optager det her. Så det kan være, det er hvide eller barley, et eller andet, der er. Og der kommer så... jeg tror faktisk, det er Oath, de kører og høster, der er på billedet. Og der kan man se, der kommer der sådan en straw swap efterfølgende. En af de ting, der også er ved det, det er, og det vil jeg også vise på billedet, det er, at der ligesom i Farming Simulator 17 er muligt, at man kan komme til at droppe sin afgrøder på jorden. Det skulle også meget gerne være, det skulle der bare gerne komme billedet af også. Og så har jeg det sidste billede, hvor jeg, og det er sådan lidt mere, det er sådan mere det der med, jeg snakkede om i en af de andre videoer, med hensyn til, at man sådan kan lave sig selv op. Hvis vi nu kigger på... Hvis vi nu kigger ind på ham fætteren, der er herinde, så ser han sådan her ud, uanset... Altså, det eneste, vi ligesom kan skifte på ham, det er jo hans skjort, og så er det det, vi ligesom skal skifte. I den her omgang, her, der har han en rød skjort på, eller så kan han have en blå, eller en hvid, eller en grøn, eller en brun, eller hvad, de der 8 forskellige farver. Men det bliver sådan, at vi rent faktisk kan lave ansigterne op på dem, vi kan lave frisyrer på dem, vi kan lave... forskellige andre ting og sager, det synes jeg faktisk, det er super, super, super fedt. Lige pludselig så kan vi gøre vores karakter meget mere person, end hvad vi ellers kan. Det var den første omgang. Der er jo heldigvis ikke så langt over til der, hvor vi laver benzin, så det kan godt være, at vi bare skal køre det her over til at blive til benzin, den første læsfuld. Bare for også at blive ved med at, i hvert fald være sikker på, at vi stadigvæk bliver ved med at have benzin på vores... I vores tank derovre, hvis vi nu skal bruge noget benzin et andet sted. Jeg håber det er okay, at jeg laver de her videoer her, hvor vi ligesom tager noget fra 17'eren, og så tager vi nogle billeder og prøver at sætte ind, og jeg prøver at sætte nogle forskellige billeder ind. Det der er med billederne, det er jo, at jeg sidder og ser en video, som enten der er nogen, der har spillet, eller en video, der kommer fra Farming, eller fra Giants selv, hvor der er nogle billeder fra, hvor vi ligesom kan se, hvordan og hvorledes gameplayet er. Så sidder jeg rent faktisk og tager et billede af deres YouTube-video og klipper i den, så for hvis der er et ansigt på, for eksempel at klippe det ud og sådan nogle ting, så er for lige, så det bliver lidt mit eget, men det er jo billedet han, eller hvad skal man sige, jeg ved faktisk ikke helt, om man overtræder nogle rettigheder her, det kunne jo godt tænkes, jeg ved det faktisk ikke helt, men hvis det er officielt gameplay fra Farming Simulator, så har jeg altså ikke det helt store problem med det.
Det er ligesom meget også bare for lige at vise, hvordan ser grafikken rent faktisk ud, når vi sådan, hvad vi kan gå og glæde os til. Og jeg håber, det er okay med, at jeg gør det på den her måde i stedet for, fordi det giver sådan lidt mere, fordi jeg har været ved at sidde og lave noget indtagelse og sådan nogle ting. Men jeg synes, det bliver sådan en lille smule komisk og sådan lidt mærkværdigt. Det kan godt være, at jeg gør det alligevel, men lige helt præcis, hvornår den video den kommer. Jeg har haft lidt ondt i halsen og nogle ting, og så er jeg her på det sidste stykke tid. Jeg ved ikke lige helt, om det er sådan noget efterårsforkølelse. Værskifte over, at nu er det blevet en efterår, og jeg skal komme efter jer, som gør det. Så jeg har faktisk en lille smule svært ved at tale. Og hvis min stemme lyder lidt underlig i dag, så er det altså fordi, jeg stadigvæk har lidt af det der halshejs der. Jeg har faktisk ikke kunne sidde og lave videoer i 2 dage, så de sidste 2 fabriksarbejder videoer er nogen, der er blevet lavet før jeg sådan ligesom fik ondt i halsen. Nu har jeg ikke rigtig flere sådan i arkivet, som jeg ligesom kan smide ud, så hvis der ikke kommer video her i weekenden, så beklager jeg mega, mega, mega meget, men jeg tror altså også, at jeg bliver nødt til at passe på min hals. Også mest af alt, fordi jeg skal bruge min stemme til mit arbejde. Hvis at min stemme forsvinder fuldstændig, så kan jeg heller ikke passe mit arbejde. Det dur så heller ikke. Jeg kan så spørge, har Kasper Kammer en fed stemme, eller har han en dårlig stemme? Det ved jeg så ikke rigtigt. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Jeg synes, det lyder mega underligt, når jeg sidder og ser min egen video, og jeg kan sidde og høre mig selv snakke. Jeg synes, det lyder mega røst. Man får lige pludselig et helt andet billede af sig selv, når man sidder og laver de her videoer. Jeg vil også sige, at de første videoer, jeg lavede tilbage for over et år siden, og så frem til nu. Jeg har på fornemmelse af, at der er sket også en lille udvikling i forhold til, hvordan man sidder og taler, og hvordan man snakker, og alt sådan nogle andre ting. Jeg tror også til gengæld også, at mit arbejde det hjælper mig en lille smule med hensyn til det der med at frembringe nogle forskellige budskaber og sidde og snakke om forskellige ting. Så. Sorry. Som sagt, jeg har lidt ondt i halsen. Så hvis der kommer nogle host en gang imellem, så beklager jeg bare, at jeg skal forsøge at se ad, om jeg ikke kan klippe det ud eller sådan noget i den stil. Den har altså mega nederen tunge, den her mark her, hvis jeg skal være helt ærlig. Men Det bliver heldigvis ikke det største problem, fordi det område herovre, det sår vi jo som sagt græs i det hele. Det kan også godt være, at der rent faktisk bare er så meget græs, at vi måske skulle overveje at blive ved med at beholde den her marke. Det kunne I eventuelt lige skrive som kommentar hernede nu, om skal vi så græs i alt det her hejs her, eller skal vi, så vi jo var den oprindelige plan og den første tanke, eller skal vi eller skal vi så noget andet på den? Fordi hvis vi så græs i det, så er det jo fordi, at vi nærmest som permanent laver det til græs, i stedet for at lave det til for eksempel sejlet eller til hø, sådan så vi har noget, vi kan give til nogle køer. Men det er jo sådan set lidt det næste. Vi skal i hvert fald have fat på noget græsklipningsgræs. Jeg er også lige lidt, Jesus, hvordan skal vi nogensinde få penge til at købe noget græsklipningsgræs og vores andre, når vi smider 4.000 penge væk om dagen, og vi ikke tjener noget som helst, og det vi tjener, det er peanuts i forhold til, hvad det koster at drive vores virksomheder. Vi har trods alt tjent ca. 5.000 i dag, hvis man lige så opdanning i forhold til vores økonomi. Men jeg synes, det er sådan lidt op ad bakke, hvis jeg skal være helt ærlig. I hvert fald sværere end det her Caterpillar Infinity kort, end jeg lige første omgang havde antaget. Det kan godt være, det er bare mig, der sidder og spiller det fjollet eller sådan noget. Så jeres erfaringer med hensyn til kort, der må jeg meget, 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 meget gerne komme med. Nu har jeg prøvet at gribe det an på en eller anden måde, men hvis der er nogen af jer, der har nogle fede fifs eller sådan et eller andet, så må I meget, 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 meget gerne komme med dem til, hvordan det overledes. Vi skal jo tænke på, at vi kører det altså fra hard mode. Og det kan jo godt være, at det også, altså det har jo en påvirkning på de der priser, der er på vores afgrøder. Så I må gerne komme med et eller andet, hvis I har noget, hvor I ligesom tænker, at det kunne være ret fedt, hvis at du gjorde det i stedet for, så må I meget, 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 meget gerne kom med det som kommentar. Det kunne være rigtig, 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 rigtig rart, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi har jo heldigvis har vi allerede høstet dem, der tror jeg, der faktisk har høstet. Har vi høstet den mark også? Vi har jo høstet stort set alt det, vi har. Hvad har vi i vores silo? Først vil godt nok alle vores sojabins, det har vi jo nok gjort. Vi har 100.000 liter woodchips. Vi har også noget korn og noget værk, så det kan godt være, at vi lige skulle overveje at sælge noget af alt det skralderværk.
har en lille bitte smule. Det kan være, lige inden vi laver dem her til benzin, at vi lige finder ud af, hvad vi rent faktisk har for det. Går nok ikke, vi har ret mange ting tilbage. Jeg skal være helt ærlig, jeg synes ikke, vi har ret mange ting tilbage. Nu finder vi lige ud af, hvad vi har, og hvis at, der er masser af benzin derovre, så tror jeg bare, at vi lader være med at lave mere benzin, så tror jeg bare, at vi lige tager det derfra. Det kunne også godt være, at vi bare lige... Ja, det kunne også være, at nu bliver vi... Sådan der. Det kunne også være, at vi lige skulle overveje ad, om vi skulle... Eller om jeg lige skulle overveje ad, om vi skulle lave noget af det næste her til timelapse. Sådan så, at jeg kunne spare min stemme en lille smule. Så vende tilbage igen, og at vi vil være færdige. Vi har en næsten fuld tank. Tror jeg, vi gør.
Så der er ikke så meget. Så begynder han at snakke, så blev han ukoncentreret. Det er ikke super fedt. Så er der ikke så meget tilbage igen. I hvert fald bare meget lidt. Det gav ikke så meget, som jeg rent faktisk har forventet det her. Det kan godt være, at sojabeans er lidt en fesen crop alligevel. Det her kort her, fordi vi har trods alt solgt alt det, vi havde over på den anden mark, mere eller mindre. Så er der 5.000 liter tilbage op i siloen eller sådan noget af den stil. Og der er altså noget større. Den her, der har vi ikke engang fyldt traileren helt op. Så det kan da godt være, at vi skal lige overveje sojabeans som en ekstra gang. Finde ud af, om der måske var noget, vi skulle tage i stedet for. Det kan være, at der var nogle af de der... afgrøder med strå, altså hvide og barlig og så videre, alle de der 8 styks, der var mere værd at gå efter. Jeg har trods alt en del i siloen også, og det kan godt være, at vi lige skulle overveje at sælge et enkelt ladfuld af nogle af alle dem. Sådan så de måske lige kunne få bare lige lidt, fordi at... tvivler der på, at vi kan få fyldt trailerne hernede op med det her. Det er på den rigtige, og så trykker vi V. Men vi er jo da omstændig færdig med at høste nu, så skal vi jo sådan set bare køre kvætteren her op og holde, sådan så vi ikke skal bruge den mere. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad værdien den er på den. Det kan ikke være voldsomt. Så er vi lige 26.000. Nej, det er ikke fordi, vi vil få... Hvordan så... det er knap den der. Der. Ej, 19.509 kilo. Det var ikke fordi, det var vanvittigt meget. Vi tager det bare med den her vej her, fordi jeg var lige hurtigt smuttet over sidste gang, eller da vi fyldte op sidste gang, så tog jeg lige med en lille flyvetur, så tænkte jeg kigger lige ad, hvor meget har vi rent faktisk over i det her benzinhamstringsværk herovre. Vi har ikke ret meget. Og så vidt jeg husker, så burde vi også kunne køre sojabeans herinde. Lige inden vi tipper, så kigger vi lige ad, om vi også godt kan køre sojabeans herinde. Det vil være rimelig nederen at hælde 19.000 liter. Sojabeans af herude. Det kan vi godt. Det gør vi. Vi hælder lidt sojabeans af, så kan den komme i gang med at lave... du skal bare blive ved, jeg skal trykke på den der. Så kan den i hvert fald godt komme i gang med at lave ny benziners. Så får vi lige lavet lidt mere. Vi får også lidt kompost ud af det. Vi får noget mere biodiesel og sådan nogle ting. Så altså, det tænker jeg sådan set, det er okay. Det er jo ikke fordi, det var så meget. Så er der cirka 5.000 liter tilbage op i vores, så det er jo heller ikke fordi, at det er nogen formue. Altså, hvis jeg husker, så skal vi også køre mega langt for at komme af med det. Jeg tænker, vi kører lige op og kigger ad, fordi vi har jo noget mere heroppe at stå. Og blev vi indtaget færdigt, det kigger vi også lige efter. Ikke sådan, når man spiller to kort. Det er ikke altid, man lige helt har overskud eller overblik over, hvad man rent faktisk har nået på de forskellige kort. Jeg kan lige helt huske ad, om jeg også har nået at få lavet de der... øb eller strop eller herovre. Hvorfor er lyset tændt? Ja, midt om dagen, det kan godt være, det er overskyet. Men vejlyset er tændt. Eller gadelamperne er tændt, hedder det. Herop og lige og kigger. Men har vi fået lavet stropballer herovre? Hvis vi lige gør det, så kan vi løbe gennem her, så trykker vi på L. Det gjorde man ikke. Men så kan jeg trykke på U. Jeg troede, vi skulle trykke på L. Fik vi lavet de her stropballer hernede? Det tror jeg faktisk ikke, vi gjorde. Fordi det var jo også en mulighed for lige at få... vi er vanvittigt meget her.
Net har vel også ret. Det kan vi jo få lavet færdigt. Så har vi vores stråballer, og vi er ved at få lavet noget mere benzin. Vi er ved at få lavet noget mere olivenolie. Vi skal have sået alle markerne til med noget andet herovre. Vi har siloen herovre fyldt op med diverse former for korn. De bidutter herovre. Jeg har vi en tag i den. Vi har 14.000 liter rapsolie. Vi har 96.000 liter ryg. Hvad vi skal have de der raps der, det tror jeg faktisk, vi skal køre over til, så vi får lavet rapsolie af den. Og det der, det kan vi køre ned og lave benzin af. Og så tænker jeg, at vi kan tage et vognlæs af hver af de her, og så sælge. Jeg tænker, vi starter med rapsen. Og så får vi kørt det ned, så vi kan få det lavet, så vi er sikre på, at det kommer i gang. Nu har vi sat benzinen i gang. Det kan vi nemlig også lige tage et kig på, om den er gået færdig dernede. Aha. Nola. Jo mere vi har det, der er dernede, jo bedre er det, og jo hurtigere kommer den ligesom til at arbejde og sådan noget. Så tænker jeg, det er okay. Men ellers så skal vi lige have presset de der stråbade, eller de her, vi har herinde, og så skal vi ellers i gang med at så igen. Og inden vi gør det, så tænker jeg, fordi jeg tror ikke, jeg når ikke at få optaget en video mere af det her. Det kan godt være, at jeg laver weekendvideoerne i stedet for. Der har I hele weekenden til lige at skrive ned noget, og så kommentar, hvad I synes, vi skal hoppe på vores marker, og hvor det vil give god mening at gøre, eller hvad det vil give god mening at gøre. Fordi jeg sidder og funderer over, at det kunne være rigtig fint at sidde og lave raps på alle markerne, for så kan vi bare køre ned og lave det til olie, og så kan vi få 800 et eller andet noget for det. Fordi at prisen på raps er jo så 886, eller 806, og hvad får vi for det der rapsolie der, hvis vi nu kører det der? Så får vi 1200 for, ikke? Så det er jo sådan noget, det er jo lige 400-500 penge mere per 1000 liter. Det er jo ikke så ringe endda. Det er jo faktisk rimelig okay. Nu ved jeg så ikke, hvor meget raps der går til at lave en portion af det andet. Hvis vi vidste det, så ville vi jo være meget, meget bedre stillet. Tænker jeg sådan lige kort. Så kører vi ind over. Kører ind over her. Lad være med, at vi skulle lave en vej. Så kommer man ud herovre. Og så kan man køre den her vej. Nogen har lavet sådan en fin grusvej her. Nu vil vi meget gerne komme over det rigtige sted, som vidt jeg husker. Vi leder stadigvæk lidt efter den hurtige og den snu vej rundt til nogle af de her ting her, fordi jeg synes, der er langt fra den ene ende til den anden ende. Jo, prøv at se her. Det var super smart lige at køre den her vej. Så kommer vi nemlig direkte ud der til, hvor vi har de andre. Ja, ja. I den her kortvej her. Ja. Og lige en smutvej. Eller noget. Ikke køre ind i hunden. Ja, det er jo en flolle noget at gøre, Kasper. Kom nu. Kør ordentligt. Så kan den nemlig gå i gang mere, og så kan vi lige få lavet en omgang mere, så det vil være rigtig fint. Sådan, så fik vi fikset det, og så sluttede vi ned der, hvor vi startede mere eller mindre. Jeg håber naturligvis, at I har nydt det her afsnit så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap over på, der starter ned på. Hvis I har nogle kommentarer, som for eksempel, hvad det er, vi skal putte på. Undskyld. Hvis I har nogle kommentarer i forhold til det, som I har siddet og set i dag, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvis I godt kunne lide det, I så i dag, så kan I vise det super, super, super nemt ved at smide videoen her. Like, hvis I er... Og så tror jeg ikke, det er meget mere at sige. Husk at passe rigtig godt på hinanden og på jer selv. Og jeg vil se, at jeg ikke snakker for fikset det her nælserværk her. Sådan så, at Karsten Garber, han er oppe at køre igen. Indtil næste gang, pas rigtig godt på jer selv og på hinanden. Vi ses.